En fe går hen ad stien. Der er ingen, der kan se hende. Hvilket dejligt vejr, tænker hun. Den næste, jeg møder, skal få sit ønske opfyldt. En hund kommer rundt om hjørnet. Den hedder Wuffer og er Lærkes hund. Lærke kalder ham for Wuffi, og hun kommer lige efter og holder Wuffer i en snor. Feen går hen til Wuffer og gør sig synlig. Nu kan Wuffer se feen, men Lærke kan ikke se hende. Hvad ønsker du der så? spørger feen. Men Wuffer taler ikke fisk. Han glor bare på feen. Lærke kigger på Wuffer. Hvad søren er det, Wuffi? Kan du lugte noget? Wuff, svarer hunden, og går forbi feen sammen med Lærke. Nå, da, siger feen og følger efter dem. Men. Jeg skal nok finde ud af, hvad du ønsker. De møder en stor hund på stien. Hvorfor snuser til den store hunds rumpe? Den store hund gør. Hvor? Oh! Hvorfor hopper bange væk? De går forbi den store hund. Hvorfor gemmer sig bag lærke? Nå da, siger feen glad. Så skal du få rumper, som lugter skønt. Fen svinger sin tryllestav. Pokus, pokus, rumpus. Og se, nu står der fem flotte hunderumper foran Wuffer. Men Lærke kan ikke se nogen rumper. Det er kun Wuffer, der kan se dem. Wuffer lover med hælen. Han snuser til den første rumpe. Lærke kigger på Wuffer. Hvad søren er det, Wuffi? Kan du lugte noget? Men hvad er det? Rumpen lugter af roser. Hvorfor snuser til den anden rumpe? Den lugter af sæbe. Så noget sæbe, som Lærke vasker for med. Hvorfor hader den lugt og nyser? Og wuff! Lærke griner. Hvad søren laver du, Wuffi? Fæn sukker. Wuffi kan slet ikke lide mine hunderumper. Men jeg vil gøre Wuffi glad. Hun følger efter lærker og buffer ind ad stien. Buffer går og snuser til nogle gamle hundelorte. Nu ved jeg det, tænker feen. Jeg vil give Wuffi en ny fremmed lort. Feen svinger sin tryllestav. Hokus, pokus, kempus lortus. Og se, der ligger en kæmpe bjørnelort ved stien og damper. Buffer går hen til lorten og snuser men lugter farligt. Hvorfor rejser børster og gør højt? Uff! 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 Jamen, siger Lærke nervøs. Hvad så er der galt, vi? Hun sætter sig på huk og klapper Wuffer. Hunden falder til ro igen, og de går videre. I altså, råber feen. Det gik heller ikke. Hvorfor blev ikke sporglad men jeg giver ikke op. Fen går efter Lærke og buffer. Wuffer er tørstig og vil have noget at drikke. Han trækker i snoren. Lærke går langsomt hen mod kanten med hunden. Nå, så du vil bade, siger feen glad. Det kan jeg hjælpe med. Fen tager sin tryllestav frem. Hun peger på Lærkes hånd, som holder hundesnoren. Hokus pokus, Slip nusus! Lærkes hånd slipper hundesnoren. Hvorfor ryger i vandet med et plask? Øh, uh, uh, uh hylder Wuffer bange. Han padler med poterne i vandet. Åh oh nej, råber feen og holder sig for øjnene. Lærke ligger sig på maven ved kanten af søen. Hun rækker armene ud og får fat i Wuffers pels. Lærke hiver hunden ind mod land. Wuffers poter får fat i kanten og han kommer op. Han ryster sig, så vanddråber flyver gennem luften. Fen tænker sine hænder og ser på den våde hund. Jamen altså, jamen altså. Hun går hen til Lærke og Wuffer. Fen gør sig synlig, så Lærke også kan se hende. Lærke kigger på Fen med store øjne. Er du en fæ? Ja, svarer Fen trist. Det er min skyld. Jeg fik Vuffi til at ryge i vandet. Hvorfor det? spørger Lærke. Jeg troede, Fia var sød. Jeg vil bare gøre Vuffi glad, Fien snyfter. Men jeg kan slet ikke. Kan du ikke hjælpe mig? Ved du, hvad der gør Vuffi glad? Lærke tænker sig om. Jeg ved, hvad der gør os begge to glade.